Det er altså fordi, vi også lige skal nå at komme i herrehjørnet herovre, fordi i denne weekend, ja, der vil de dyre dråber flyde, når der er rom og whisky i København. Og det er jo lidt en religion, det der med rom eller whisky. Det er Stones Beatles. Hvad skal man egentlig servere for at imponere os svigerfar og vennerne osv.? Det skal vi nu have afgjort i en klassisk battle mellem whisky og rom. Og i whiskyens ringhjørne, der har vi dig, Ulrik Bertelsen. Velkommen til. Tak. Og også velkommen til dig, Ingvar Thomsen, eller bare Rom Thomsen. Du er, som navnet antyder, i Rommens hjørne, og I er jo to af festivalens arrangører. Og vi har opstillet nogle scenarier, og vi springer ud i det første lige om et øjeblik, Ulrik. Men først og fremmest, fortæl lige, hvad det er for en whisky, vi skal drikke, for vi skal smage en whisky til. Den første, vi skal smage, er en Macallan, 12 år gammel. Det er old school Macallan, det vil sige, den har lavet på brugte sherryfad fra Jerez i Sydspanien. Så masser af nødder, rosiner og sherrysødme, så super lækker. Og den smager faktisk okay, fordi jeg er normalt over på Rom Thomsens hold, kan jeg lige så godt sige. Den er lidt mere blød end whisky normalt er. Lad os nu sige, at I står på en bar et eller andet sted hen. I skal imponere en kvinde. Hvad skal vi så vælge, Rom Thomsen? Skal det være rom eller whisky? Ja, det skal selvfølgelig være rom. Altså, for det er rom, det er jo det, man drikker, når der skal være fest. Whisky, det er noget, man drikker, når man fryser. Og skal man være glad i låget og glad i munden, så skal man drikke rom. Ja, hvad siger du til den? Altså, jeg vil sige, jeg har ikke mødt en kvinde nu, som jeg ikke har kunne finde en whisky til, som hun ikke kunne lide. Men kan kvinder altså drikke whisky? Fordi nu kan man sige, jeg kan også omtale mig selv som værende en kvinde, fordi jeg har det også meget svært med whisky. Det er jo heftige dråber. Det er det, ja. Men jeg er sikker på, at hvis man tager sig tiden og starter fra bunden af med de stille og rolige og de bløde whiskyer, så kan man sagtens finde frem til noget, som er dueligt for alle parter. Og nu nævner du så bare, at der skal rom i glasset, fordi det er whisky, det er jo noget, man drikker, når man fryser. Rom Thomsen, hvad er det for en rom, vi skal smage her? Ja, det er en rom fra Peru. Den hedder Millonario på spansk, og det betyder millionærrom. Og hvem har ikke lyst til at være lidt millionær? Man føler sig det så, når man smager den her. Den er blød, sød. Jeg plejer også at kalde det slik for voksne. Ja, man kan jo også godt sige det her med, altså rom kan jo godt undskylde mig, men altså jeg tænker, det er også lidt en kællingedrik i forhold til whiskyen, ikke? Jo, men hvis man synes, det skal gro hår på brystet, så kan man også drikke rom. Den britiske flåde har serveret rom til alle søultene og piraterne i 350 år, så det kan vi sagtens dække. Men skal man imponere en kvinde, så skal man jo altså ikke sådan lige gro hår på brystet af hende. Så skal man have noget sødt, blødt og sådan noget som forfører. Ja, og vi har faktisk nogle billeder af dig, som jeg ikke ved, om vi kan få på skærmen her, hvor du faktisk er i Brasilien. Og der er vi jo enige om, Ulrik, kan man sige, der er du lidt på udebane her, ikke? Fordi det er jeg ikke sikker på, at whiskyen kan gøre. Det er fuldstændig korrekt. Altså, jeg har det lidt bedre med at kunne holde mig til mænd i kilt. Mens jeg så lige, Rom Thomsen, lige får hældt rommen herude. Det er jo synd med de her meget fine dråber, men vi skal lige have plads til en ny glas. Kan du så lige, Ulrik, fortælle mig, hvad det er, vi har i glas nummer 2? Det kan jeg sagtens. Det er en whisky fra en whiskykøbmand, der hedder Weems. Ja. Og den er sammensat af 16 forskellige slags single malt whiskyer, primært fra højlandet. Og den hedder Spice King, og det vil sige, at der er masser af krydderier, der er lidt saltpræg, der er masser af dybde og kompleksitet i. Den er simpelthen kreeret af Charles McLean, en af de store whisky-ikoner inden for branchen. At man kan godt smage, at vi går lige sådan et kry, også smagsmæssigt op, men det er rigtigt. Der er rigtig mange smagsnoter i det stadigvæk. Det er stærke sager. Det er det helt klart, ja. Hvis nu man skal, det andet scenarie, være en sand gentleman, Ulrik, hvorfor er det så sådan en whisky her, der skal i glasset? Jamen altså, for mit vedkommende, der er det et spørgsmål også om, at der er masser af historie og masser af stil og tradition bag det her. Det er jo noget, der har eksisteret i rigtig, rigtig mange år, og det passer jo perfekt med Chesterfield-sofaer og at man er gentleman, så for mig der er det simpelthen det, der virker. Er det også lidt universet omkring whiskyer, som tiltaler dig? Helt klart. Altså historien, der er simpelthen så meget, det emmer af historier og sjove ting og sager i Skotland, når man kommer derover, så det skal man. Vi bliver stadigvæk hængende i barn, Rom Thomsen. Hvad har vi fået i glasset nu her fra dig? Ja, nu har vi fået en jubilæumsudgave af en rom, der hedder Abuelo, som på spansk betyder bedstefar. Noget af det har læret helt op til 30 år. Den er lidt mere tør end den anden, bare for at demonstrere, at det behøver sikkert være vinende sødt alle sammen. Det er rigtigt. Og hvis vi snakker om gentleman, ja, så kan det godt være, at de der whiskyfolk, de er gentleman blandt gentleman, men det er sjovt at være gentleman blandt kvinder og i fest, og det kan man jo være med rom, for det. En ægte gentleman serverer selvfølgelig noget, som det, man serverer det for, godt kan lide. Og min erfaring er, når jeg laver romsmagninger, så er næsten halvdelen kvinder, og når jeg laver whiskysmagninger, som jeg også må indrømme, jeg gør, ja, så er det kun en fjerdedel eller en femtedel, der er kvinder. Så der er simpelthen, hvis man ikke har noget mod at komme sammen med det andet køn, så er det måske det, man skal gå efter. Ej, det er altså, du er også, du er oppe, det er hårdt også, du er oppe imod her, Ulrik, kan jeg godt se. Jeg kan godt høre det. Men der er jo en grund til, at der er så mange, der godt kan lide rom også.
Og det er jo fordi, at mange af romfirmaerne, de køber jo brugte whiskyfad til at lære deres rom på. Så det er derfor, at den gode smag kommer. Så ej, den kan jo ondt, det er Rom Thomsen. Ja. Nej, for vi køber faktisk fadene det samme sted. Det er amerikanske bourbonfad, altså whiskyindustrien i USA. De skal sælge ud af fadene, og nogle bliver solgt til romverden, og nogle bliver solgt til whiskyverden i Skotland. Så man kan sige, at udgangspunktet er forskelligt. Whiskyfolkene bruger korn, og vi bruger solskin. Ja, lige sukkerrør. Lad os slutte med den sidste her, Ulrik. Hvad er det, vi har i glasset herovre? Altså, det er en af dem her, der giver hår på brystet. Det er Talisker Storm på 45,8% fra den dejlige ø Skye. Ja, det er saltpræg og tørv og tang og tjære. Vi snakker et fenolindhold på mellem 18 og 20 ppm. Så det er rigtig godt. Den her, den lugter altså af hæftig hovedpine dagen efter. Lad os nu sige, at vi skal have gæster. Hvorfor er det så whisky og måske sådan en her, man skal servere for sine gæster? Det er selvfølgelig en smagsag, hvad man er til, men altså, jeg synes netop, at whiskyen, jamen, den kan præstere det hele fra det helt sukkerbløde til det meget tørre og rødt. Så der er til pre-dinner drink, der er til undermaden, og der er til desserten. Og så er der til, når man rigtig skal hygge foran pejsen med en god whisky. Og lad os så sige, Rom Thomsen, at vi har venner på besøg. Hvorfor skal der så rom i glasset? Ja, altså for det første, når man serverer sådan en røget whisky, og man bagefter skal have et kys, så svarer det til at slikke et askebær. Det er jo ikke nogen, der har meget lyst til. Den her, jamen det er en ny måde at drikke kaffe, man er væk, fordi den er blød, sød. Man behøver sikkert servere en likør eller noget til kvinderne. De kan sagtens drikke den her rom, for det er simpelthen blødt og sødt. Og hvad er den sidste her, som også smager rigtig dejlig og er meget blød? Det er en Ron Centenario fra Costa Rica, som også er med blødhed, med nødder og med vanilje og med karamel. Og de er kommet helt naturligt fra de tønder, det har ligget modnet ude i varmen. Altså jeg ved ikke, om vi fik afgjort battlen. Det gjorde vi nok ikke. Jeg kan også sige, at forbrugerne på vores Facebook-side er fuldkommen delt i forhold til whisky og rom. Men I kan jo altså battle videre på Rom- og Whiskyfestivalen, som løber af staten i weekenden fredag og lørdag. Lørdag er totalt udsolgt. Der er stadigvæk få billetter til fredag. Og så kan man altså finde forhandlerlisten til det her på godtv2.dk. Skål, drenge, og tak for god kamp, og tak fordi I kom. Velkommen. Skål. Salut, som man siger på spansk. Skål her overfra også. Det, på en eller anden måde, så ligner du, Morten, en, som sagtens kunne blive hængende over i det der Chesterfield-hjørne et par timer endnu. Ja. Er du til rom eller whisky? Nej. Nej. Bare nej. Bare nej. Jeg er meget imponeret over, sådan, hvor stilrene de er. Sådan både tøjmæssigt og så drik. Altså, hvor meget det hænger sammen. Ja. At man ikke, der er ingen slinger i valsen der. Der er ingen slinger i valsen. Nej, jeg må sige, altså Rom Thomsen, han kunne sagtens gå nede på, du ved, noget brasiliansk Riviera eller sådan et eller andet. Omgivet masser af samba-piger, som man jo også så. Hvor Ulrik, det er jo altså lidt mere Chesterfield og ro og ild i pejsen, ikke? Man får lyst til at sætte sig ned og tage det helt med ro. Ja. I aften, der blænder vi op som altid for god appetit. Det er 17.25. Vi får besøg af Hans, som er ramt af diabetes, og derfor har brug for nogle gode fif til, hvordan han kan leve sundt og samtidig velsmagende. Ja, de fif får han af vores kok, Louise Lorraine, og klokken bliver 17.20 her på TV2, så bare bliv hængende. Vi ses. Tak for nu. En god dag. På gensyn.